Jeg står her med Anders, der er projektleder for Born Progress. Anders, forberedelsen lige fuld gang. Hvordan går det i øjeblikket? Jamen, det går rigtig fint. Vi har fordelt alle de forskellige grupper ud, og de arbejder seriøst og aktivt med de forskellige opgaver, de har udgivet. Så ja, planlægningen er i gang. Der er kommet en rigtig god brainstorm, rigtig masse gode og spændende idéer. Ting, som vi ikke har set før, ting, som ikke har været med de sidste par år. Så det lover rigtig, rigtig godt, så det er spændende, og det er fedt at se, at de studerende tager det seriøst. Hvad er din rolle i den her proces? Jamen, jeg skal sådan set bare være koordinator. Jeg skal bare sørge for, at tingene de sker. Jeg skal være sådan lidt en facilitator og give de rammer, der nogle gange er behov for. Stille det budget, der nogle gange er behov for. Så ja, sørge for, at de studerende har de ting, de rådighed, som de har brug for. Hvad skal folk glæde sig mest til på dagen? Jamen, jeg vil ikke røbe for meget, men der kommer en masse forskellige overraskelser. Jeg tror, der kommer en masse spændende aktiviteter. En mulighed for at prøve sport i et anderledes miljø. Og prøve sport i et gademiljø. Så jeg tror, det bliver rigtig spændende at komme til rigtig mange mennesker. Jeg står her med Flemming, der er delleder for fodboldturneringen. Og I er i fuld gang med jeres forberedelser. Hvordan går det i øjeblikket? Det er vi, og det går hurtigt fremad. Vi har været ude i god tid og lavet noget god planlægning, så jeg synes, at lige stille det skriver fremad, og vi får uddelegeret opgaverne, og det er ved at være på plads til dagen. Hvordan ser det ud med tilmeldingerne for øjeblikket? Jamen, lige da det kom frem, der gik det meget stærkt, og nu stagnerer det en lille smule, og så regner vi med, at vi kommer lidt tættere på, at det så boomer igen, og vi får udsolgt, som vi har som målsætning. Hvad skal folk glæde sig mest til på dagen? Jamen, de skal glæde sig til en streetfodboldturnering i nogle fede omgivelser med en masse unge mennesker, så det glæder vi os til.